3, 2, 1. Rap Slam Battles, vi for første gang i Vejle. Lav noget larm! Som sædvanligt på min venstre side præsenterer dig selv. Steffen fra Watts. Ingen t-shirt, ingen Matti. Men til gengæld øl fra Stagis. T-shirten har han også på, så det kan fandme gå det hele. I Vejle det er fucking mørkt og street og alt muligt. Fucking battle, motherfucker. Ja, yeah, yeah. Og på min højre side, vores special co-host præsenterer dig selv. Kalle Pimp nedlægger de morgenfester og knæpper horny kællinger som en single pick kinky fætter. Rapper på min venstre hånd der præsenterer dig selv. Fabeldyret, Kravtær, yeah. Er det varmt? Rapper på min højre hånd introducerer dig selv. Rasmus Klump, jeg udgiver aldrig noget, så fuck mig, lad mig introducere min modstander. Han kan nikke med nakken, nikke med nakken. Ja, han er sgu nødt til at dodge, hvis jeg ikke skal brække. Vi har fundet ud af, at Rasmus Klump starter. Du har 90 sekunder. Er du klar? Helt sikkert. Fuck og battle, lad mig fortælle en historie. Der var engang et simpelt fabeldyr. Men ingen vidste, hvilket fabeldyr. Og det var da i grunden pænt sjovt, for han hed jo netop fabeldyret, altså i bestemt form. Så ligesom jeg bedst står og fatter allermindst, går det op for mig. Hold da kæft, det kan være, at jeg skal battle en sfinks. På den anden side, så kunne det også bare være flinks, hyggelige, men særligt psykisk besværet fætter fra Minsk. Nej, jeg ved det. Du er enhjørning. Så kan du vrinske i det enhjørning, og jeg kan rap i det andet. Du har ikke et horn i panden, men en kæp i røven, så det matcher vel det andet. Stakkels lille hiphoppe. Jeg lover dig, hvis de vil buge, skal jeg nok sørge for, at du får whisky i troet. Ej, undskyld, fuck, jeg er en idiot. Jeg fatter først dit fine navn nu. Fabeldyret, a.k.a. den lille havfru. Små børn hiver ham febrilsk i hans kostume og råber grædende. Det er altså ikke fast i lavn endnu. Så hvem er kommet flyvende i aften for at hæppe på griften? Okay, igen. Perler for svin, mand. Og troede, han skulle være forrygende i aften, og trolden fik sin lækkerbisken. Men sirenerne er ikke syngende i aften, og Pegasus får smæk med pisken. Velkommen til mit pikkopperhus. Fabeldyret på snip, Shahin er den næste på listen. Tid, lad det der. Porno kan også godt være for børn, sagde Rasmus til Ekstrabladet på vej ned med taltrappen fra landsretten, imens hans advokat dækkede hans ansigt med sagsmappen. Føj. Pædofile stodder. Du fortjener køleslag for din rolle i Tøndersagen. Du bor nær en legeplads i en vakkelvogn campingvogn. Din bærbare DVD-afspiller viser manga-porn. Du varmer dig med børnelig i kakkelovnen. Efter klemte du skylden ud af dem, mens du læste højt af dyrene i Hakke-Bakkeskoven. Varmle klovn. Du har lokket alverdens knægte med kondomer med smag af værtersigte. Som du kun tog af, hvis de skulle kværnes og knækkes og spærmes i fjeset. Hvis de var så heldige at vågne, var det med herpes i ægget. Tykke gamle gris. Sidst du var på bakken, var Tivoli åben. Jeg siger det lige ud af posen, du fortjener kniven for struben. Du har for mange vilde idéer. Du skulle tvangssteriliseres, du skulle fanges og inspiceres, du skulle bankes og likvideres. Der findes lande, hvor der er dødsstraf for din fritidsinteresse. Lille Lises bamse har ikke været den samme, siden du pillede af gramset. Og jeg ved godt, det eneste, du har tilbage for den påskemiddag, er rustne minder og duftefinger. Han mener selv, at han er en gentleman. Altså, Carters datter var jo kun 14. Det er sgu da ikke at slå på kvinder. Tiden er der. Kæft, mand, man kan snakke så meget lort. Okay. Shahin Dag. Jeg troede først, dine forældre var på stoffer, fordi de gav dig et pigenavn. Eller du var menneskehandelsoffer fra Warszawa eller Litauen. Og det der vildt sjov skim, så rim Dag, det passer jo ikke, jo. Sandheden, den er langt værre. Ja, jeg finder tanken syg. Hvem helvede kalder sit barn for en by? Du kunne lige så godt have heddet Lille Børkop Nasrolla. Hold nu. Men Shahin har 151 indbyggere. Okay, de er godt nok små, var. Men jeg kan sgu høre, de råber MC Sokkedyr til at få den pind slukket. Luft lidt ud, har så forbandet mukken og indlukket. Og dem, der bor i dit ansigt, især dem i mundregionen, de kræver handling. De råber for fanden knægt, se nu og gå til en tandlæge. Jeg nægter at tro det. Ingen iraner har så skæve tænder. Så du må være englænder, eller hey vent, jeg kan se det for mig. Det er ikke et tandsæt, det er Al-Qaidas seneste offer. Og nej da, det er en fejl at skyde skylden på Al-Qaida. Men hvis jeg boede der, ville jeg enten flytte eller plukke min udlejer.
Og nu vi er ved skydevåben, så er der noget med, at du ikke kan lide gangsterrap. Jeg kunne jo ikke lade det ligge, så jeg er troppet op. Med fuldt af det klips i min fucking Glocks. Exhibit og pimpet min Hummer truck. Ej, fuck it, son. Det er simpelthen ikke old school og rocket nok. Lad os tage den western style. 2 cold peacemakers. Før du når at trække din krop gennem hullet, så den kan fløjte som Roger Whittaker. Hold nu kæft, din krop, den fløjter falsk. Tid. Hold din kæft. Du skal ikke tale udenom. Det her handler ikke om gangsterrap, det handler om, din egen søn var din brudgom. For du fik ham, havde du dunkle planer. Om at fodre ham med poppers og skumbananer. For så vikle ham ind i brugte laner og pumpe ham bagfra. Og du delte med gutterne. Runde svaber. Skåle taber. For du fik ham. Nå, den har vi haft. Vi går videre. Skumle taber. Yeah. Siden de lukkede Horsens statsfængsel, har du rendt rundt og pillet ved små drenge. No homo. Næsten nøgen. Kun iført GoPro. For løb hjem og se det hele igen samme aften. Slow-mo. Du æder med klam. Du har aldrig haft brug for en babysitter. Du har klaret dig fint med glidecreme og mælkesnitter. Du kalder din egen søn for fars lille tæppetisser. Get the picture? Ægle ginger. Det er ikke et tilfælde, han kun har battlet 3 små rapper indtil videre. Drengede individer. Det kan godt være, Janus vandt sin battle, men backstage der snublede han. Og Rasmus greb ham og sagde, opse da. Skal sukkerfar ikke lige tjekke din prostata? Eller hvad med jeg penetrerede dit lille lyserøde røvhul på toppen af Golgata? Jeg vil egentlig bare gerne bolle i dag. For slet ikke at tale om stakkels lille Philip. Efter battlen kom Rasmus hen og spurgte om fars lille duksedreng skulle lære en numseleg. Så vågnede han 7 dage efter på bunden af en dukkevogn ind i en slukket ovn, klædt ud som en lille nuttet Pokémon. Og da han humpede hjem af, blev knækket og skamfuld. Hans strækmærker i mundvin, røvhullet og armhulen. Det var eddermame med en stram uge. Men når du rigtig skal hygge dig, og ikke kan finde på flere dobbeltrim, så leder du i gemmerne og fremfinder en god pornofilm. Den nærsynede teg. Kalder på din søn og råber, så er der fjernsyn for dig! Tid. Homie, det er fucking heldigt, at jeg tror, jeg kan klare mig med runder. For med den tekst her, så er det lige før, jeg går disaster på dig. Jo. Inden mit exit vil komme, er det ikke fordi, jeg afviser. Og have en lille rekvisit i lommen, der kunne være enormt crowd pleaser. Fuck de gimmicks! Jeg har allerede så bagskim, så jeg har losset dig langt ind i december måned. Nu er det helt legit at hænge ham op, så kravl det sig. Ej, fuck julebars. Homie, hvad tid går din ambulance? Når jeg er færdig med dig, er du mindre mand end Louis B. Ej, fuck, vildt dårlig reference. Jeg må have skrevet noget andet. Og det er ikke fordi, jeg choker. Jeg har bare skrevet så meget shit, jeg ikke anede, hvad jeg nu skulle slutte af med. Føler mig nærmest sådan helt voodoo forbandet, for 2 ud af 3 battler mod Klumpar skulle ikke nå så nok til at gå fulde runder. Jamen 90 sekunder, det er rigeligt til mig. Ja, for hverken du eller Dr. Phil kan skrive som jeg. Eller okay, Dr. Phil han er også som du. Dort. Ej, fuck mig. Jeg spilder tiden, jeg har ikke lavet en eneste punchline om, at du må være iraneren med den mest fæsende skovsnegl. Bro, sådan en måge, den skal kunne gros tættere. Det der ligner noget, der burde sidde på studenter eller hipsters, når det er Movember. Jeg ligger vågen og tænker, yep, homie, jeg sover ikke. Spekulerer på, om det er fra far eller mor, du har arvet det overskæg. Ej, I står og griner, hold nu kæft, det er da ikke sjovt at skæg og have mere hår i ørerne, end man har på sin overlæb. Selv hvis du gav mig de grove smæk, og jeg ikke engang var næstbedst på scenen, så burde jeg vinde bare på skægvækst alene. Tid! Du er et svin. Som mand op. Du er pædofil. Som Andy op. Du er nasty fuck. Tak. Du er et svin, som Andy op, ja. Kom til. Du ligner Biker Jens. Du har stikkende små griseøjne. Du står og fantaserer om børn lige nu. Splitter nøgne. Når du kommer hjem i nat, så
vækker du din søn og klæder ham ud som Boy George. Tvinger ham til at sidde på din fløjlshorts. Og så sidder han der og græder igen. Bagbundet. Helt svigtet af samfundet. Hvor ved jeg så egentlig fra, at han er så fucking afstumpet? Jo, ser du. Jeg brugte mit intellekt her og tjekkede dit navn på det der internet, hvor jeg fandt en video, hvor du giver din søn gaffer for munden. Men alligevel propper ham med kinderæg. Det var ikke så sket. Nu er han sikkert helt følelsestom og kan i bedste fald håbe på at finde en ønskebrønd, hvor han kan smide en 5'er i for at komme af med sin kønssygdom. Men du lever videre. Her i går var du nede på det lokale børnehjem, hvor du lagde pikken på disken. Du ville, de skulle spise den. Du må have haft en dårlig barndom. Du ved, ligesom illusionisten. Men jeg varmer mig ved tanken om, at du får tæsk i spjældet. At 10 rockere, der er fuld sagen og læst det på nettet. Først banker de kosteskaft op i røven på dig, fordi du knippede din søn i kødsåret. Derefter tvinger de dig til at sidde på en varm kogeplade, fordi du er rødhåret. Hvad synes du om det? Peter Pistol. Det var det jo, som nogensinde har hørt i websiden. Vejle, lav noget larm for den her battle! Vi har fundet en vinder med dommerstemmerne 3-0. Lav noget larm for Fabeldyret!